Minions Park. Lad os åbne den. Der er mange forskellige. En af de almindelige Minions. Hånd. Hår. Øje. Fødder. Hvad hedder du? Jeg hedder Nicole. Hvor gammel er du? 6. Hvad er det, du lige har åbnet? En Minions Park. Okay, er det det? Nej, der er også nogle forskellige. Det her er den, der lige blevet vist. Det er den der. Der findes også nogle dukker, der fungerer på de materialerne. Den der har stadig sin bounce, den har stadig guitar. Men jeg tror, den der har noget andet.